Hej alle sammen, det er Brice her. Velkommen til. I dag der vil jeg lave en video omkring et lille shoutout til min helt nye Instagram, som jeg har lavet. Jeg har rent faktisk lavet en Instagram på dansk. Så er der sikkert mange af jer, der tænker, hvorfor i alverden har du lavet en ny Instagram. Du har allerede en i forvejen, du har en, der kører rigtig godt, du har en med 190.000 følgere. Hvorfor i alverden har du lavet en ny? Men det er rent faktisk sådan, at den Instagram, jeg har lige nu, eller den, jeg har kørt i lang, lang tid, den er begyndt at blive lidt internationalt. Så det vil sige, at jeg skriver på engelsk, og ja, der begynder at komme en masse med fra udlandet. Der er selvfølgelig også rigtig mange danskere, der følger med. Der er også mange af jer, der følger med, så det er selvfølgelig super fedt. Men det, der egentlig er ved den Instagram, det er, at den er ikke særlig personlig. Der er rent faktisk nærmest kun skills på den, det vil sige, at det er kun mig, der laver en masse ting med bolden. Der er også et par billeder engang imellem, men der er ikke særlig meget personligt. Det er noget, jeg har gået og tænkt over i rigtig lang tid nu. Jeg har altid gerne vil have en Instagram, der bare var på dansk. Det vil sige, alt det, jeg skriver, alt det, jeg laver, det er på dansk. Alt det, jeg siger, det er også på dansk. Så det har jeg lavet nu. Nu har jeg kun kørt på den internationale, og jeg er ikke så glad for at skulle snakke engelsk hele tiden og skulle skrive på engelsk hele tiden, så jeg vil gerne have en Instagram, hvor jeg også skriver på dansk. Og bare roligt, jeg kommer stadig til at bruge den internationale Instagram lige så meget, som jeg allerede gør nu. Der bliver bare en masse flere skills der. Hvorimod, hvis du følger mig på den danske, så kan du få lidt mere personligt med. Du kan finde ud af, hvor jeg er henne i verden, og ja, der kommer mange forskellige ting, og det hele det bliver på dansk. Så der kommer lidt andre ting. Der kommer en masse flere billeder fra, hvor jeg er henne i verden. Så hvis du godt kan lide at følge med i mit liv, så skal du helt klart følge mig ind på den nye Instagram. Men jeg håber, du har lyst til at følge med på min nye Instagram. Instagram Brian Brise hedder den. Og som sagt, så er det kun på dansk, og du får en masse ting, som du ikke får på den internationale. Så jeg synes helt klart, du skal følge med, og det vil gøre mig glad. Så følg med, og så ses vi i næste video.